kan sige, at alle mennesker er narkomaner, også dig er. Vi er afhængige af luft. Vi er afhængige af vand. Og så er der nogle af os, der også er afhængige af kaffe. Ikke? Og der drikker jeg meget kaffe. Og det er kun godt, at vi har en eller anden lille last, vi er afhængige af, at der sker noget. At man kan få sig en kop øl, eller man kan få noget dejlig mad. De fleste af os er sådan meget madafhængige, at hvis du kunne vælge sådan en lille pille der til en 5'er, eller en stor pose varer med kylling og grøntsager, hvad ved jeg, så vil du tage den store pose og betale dyrt for det, fordi du er afhængig af, at det smager godt, medmindre du har et problem med mad. Det ved jeg ikke, om du har. Det har du ikke, vel? Nej, det er godt. Hvis du har. Nej, det har du ikke. Det er lige meget. Nogle gange så er vi afhængige af noget, som vi faktisk ikke gider at være afhængige af. Og det kan jo være cigaretter for eksempel. Jeg har godt nok røget mange cigaretter i mit liv. Det kan også være, det kan sgu være alt muligt. Det kan også være, at man tænker, det er for dyrt. Måske man æder en pose slik hver dag, ikke også? Og 2 colaer. Og man tænker, det er alt for dyrt, og det er heller ikke så godt for min krop. Jeg vil gerne holde op med det. Hvordan holder man op med det? Sandheden er, vi kan ikke holde op med noget. Det er meget, hvor meget jeg prøver. Jeg kan ikke holde op med at være afhængig af luft. Det kan jeg ikke. Eller vand. Jeg kan ikke med min vilje holde op. Det eneste, vi har af mulighed, det er at gøre noget andet. Så hver gang vi har en afhængighed, som vi bliver træt af, så må vi jo gøre noget andet. Men det starter med, at vi har viljen til at gøre noget nyt. Og det har vi næsten aldrig. Fordi de der afhængigheder, som sådan gør lidt ondt, altså der er sgu da folk, der skærer sig i armen og sådan noget, ikke også? Det er ikke sundt. Der er også folk, der drikker helt vildt meget rødvin. Jeg ved ikke, om det kunne være herinde. Eller ryger helt vildt mange cigaretter. Der kan være nogle ting, som ikke er gode for os at gøre. Vi ved det godt. At holde op med dem, det er faktisk svært, fordi det kommer af, at vores underbevidsthed er fast besluttet på, at vi skal have det lidt dårligt. Så det kræver noget vilje at holde op, og det vil sige gøre noget andet, hvad ved jeg, at man kunne forestille sig, drikke vand i stedet for kaffe. Nej, kaffe er ikke farligt, vel? Gør noget andet, det kræver noget vilje. Det vil lykkes for dig lige meget, hvad du er afhængig af. Det kan lykkes for dig at holde op på den måde, du så gør noget andet. Det er ikke noget problem, det er bare noget vilje. Hvis du mangler vilje, så lav nogle planker eller løb lange ture. Du får vilje, styrke. Viljen kommer ud af, at man er stærk. Men så første gang du holder op med det, så opdager din underbevidsthed, det var ikke godt. Fordi den kan godt lide, at du gør lidt ondt på dig selv. Det er ikke pænt at sige, men sådan er det. Det kommer fra sådan en lille sår langt nede i sjælen, et lille væskende ar, det ikke rigtig vil gro sammen, nemlig at nogen ikke elskede dig, eller nogen behandlede dig dårligt. Når man bliver behandlet dårligt, så ender det med, at man tager for meget heroin, for meget alkohol, for mange cigaretter og skærer sig i armen, ikke også? Og det bliver man ved med, indtil man får gjort noget ved det der sår der. Underbevidstheden er ret dum. Lige meget hvad du gør i livet, den er bare enig med dig. Den første sår, som man har, når man er afhængig, den sår bliver ved med, at man gør dumme ting, som underbevidstheden kommer op med. Dumme ting, som er enormt dejlige. Som kaffe, ikke også? Så den der sår skal på en eller anden måde heles. Den bedste måde, det er faktisk kærlighed. Det er, at der er nogen, som elsker dig. Så bliver den helet. Og så kan du holde op, hvis du vil holde op med din afhængighed. Jeg ved, min dejlige kvinde, hun elsker mig. Jeg drikker nu stadigvæk kaffe. Ikke? Kan du have en god dag?